Hej, og i dag er det blevet den 23. december, og det er mega fedt, fordi det er juleaften i morgen. Ja. Nå, start med den her. Den er lige her. Men. Nå. Ja. Det er sikkert en måned eller sådan noget. Sådan der. Det er sgu da sådan en hul. Ja. Helt ærligt. Jeg ved sgu ikke, hvad jeg får næste gang. Nå, jeg vil gøre. Jeg ved jo godt, hvad jeg får næste gang. Det her, det smager ikke godt. Vent. Jeg prøver at smage det. Det ligner en normal vare. Hvor er det ulækkert. Lige meget. Nå, men det var det, jeg havde for i dag. Farvel.